Hej, jeg hedder Losselis. Jeg plejer at have gamle ting, som jeg fortæller historier fra Bibelen med. Men i dag, der vil jeg læse et digt. Og du kan prøve lige at gætte lidt på, mens jeg læser, hvem det er, det handler om. Det hedder Julenat. De boede i en ussel grotte. Det var nemlig sådan, at de ikke måtte være inde i det store, pæne hus. De var nemlig bare to små mus. Inde var der ellers festligt, kan du tro. Varme og liv, for det var en rigtig kro. Når de sneg sig ind for at undgå kulde og frost, kom krofatter og smed dem ud med sin stive kost. Lugten fra husdyrene var ret kvalm. Nu søgte de varme i en lille duskhalm. Den lå i hjørnet af et fodertrug. Det var længe siden, det havde været i brug. Lille mor mus gav sig til at tude. Der var alt for råt og koldt i verden herude. Og når de fik børn, ingen ville jo lege med dem. Når det her sted var deres sølle hjem. De var lukket ude, ekskluderet. Lille mor mus blev ved og havnede på dette gudsforladte sted. Og lille far mus tænkte på, at ikke alle de rige var lykkelige. Det var det, han ville sige. Og tilføje, det var bedre at være taknemmelig og tro. Der var en vej frem, selv udsmidt fra den varme kro. I stedet var han lige ved at få et hjertestop, da døren til grotten pludselig gik op. Det var en mand og hans kvinde, der måtte finde sig i, at kroen heller ikke ville give dem logi. Mussemor holdt sig for ørerne for en kvindes vejer. Brød hun sig ikke om, hun ville ikke høre mere. Og mussefar og mor fik deres første kuld i et dyretru, som i mellemtiden var blevet fuld af menneskebarnets første barn. Hvor det var lidt uvist, hvem der var faren. Men mussefamilien lærte at dele. Og at lykken ikke var at eje det hele. Grottens eneste halmdusk blev til gavn for kvinden, der vuggede selve himlen i sin favn. Lille mor mus, der havde fået sin hale i klemme. Under barnet forblev stille, hun kunne nok fornemme, at lykkelig er både mand og mus, gemt eller klemt. Når himlen har lagt sig tungt på en, der er det ikke så slemt.